Hvis du er for lille til skolegang, til fodboldspil og operasang, og ikke kan læse, så sæt dig kun ned. Her sker det sjove, så bare kig med. Her er mange slags mærkelige eventyr om trolde og hekse og sære dyr. De er alle fortalt for børn som dig, så værsgo, kig denne vej. Julemandens hjælpere. Hvert år arbejder julemanden hårdt for at kunne bringe gaver ud til alle børn i hele verden. Det er slet ikke så let. For julemanden køber ikke gaverne. Han laver dem alle sammen selv. Han hamrer. Han tegner. Han syr. Det er nemlig vigtigt, at legetøjet ser ud nøjagtigt, som børnene har ønsket sig. Det tager lang, lang tid. Så hvis han kommer til at lave en fejl, bliver han skrubtosset. Og så begynder han helt forfra. Lad mig nu se. Der er millioner af børn, og foreløbig har jeg kun lavet Frederiks bamse, Julies elektriske tog og Peters brandbil. Jeg tror, jeg får brug for lidt hjælp i år. Han sætter sig ved sit bord og begynder at skrive. En hyggelig herre, gammel som verden selv, søger hjælpere, der elsker børn og vil være med til at lave nogle dejlige overraskelser. Hvis du er interesseret, så hæng en strømpe op uden for dit vindue. Denne annonce får han trykt i alle aviser. Og 3 dage senere ser julemanden, at der så langt øjet rækker, hænger strømper uden for hvert eneste vindue. Han tager sin brune jakke på, så ingen vil lægge mærke til ham, og så går han ud og tæller strømperne. Den aften kommer han meget sent hjem, fuldstændig udmattet, men meget glad. Han tænker ved sig selv, der er vel nok mange mennesker, der holder af børn. Næste dag tager han sin skydragt på, der gør ham usynlig på himlen. Og så putter han opskrifter på legetøj i lommen. Og opskrifterne lægger han ned i strømperne. Han ved jo ikke, hvem der ejer strømperne, men snart efter sidder bedstefædre og strikker trøjer, lærerinder bygger indviklede robotter. Og motorcyklister syr det fineste dukketøj. Og så nærmer juleaften sig, og julemanden får trykt en ny besked. Meddelelse til alle strømper. Hyggelig herre, gammel som verden selv, vil indsamle tingene fra strømperne i morgen aften. Næste aften tager julemanden sin stjernedragt på. Nu kan han rejse rundt på nattehimlen uden at blive set, og han begiver sig ud for at hente legetøjet. Alligevel har han besvær med at undgå at blive set. Endelig bliver det juleaften, og julemanden tager sin juledragt på. Den bruger han kun denne ene dag om året. Han gør sig i stand og tager ud for at aflevere gaverne. Dagen efter juleaften kan man se bedstefædre, der kigger stolt på børnene i deres nye trøjer, og lærerinder, der leger med robotter. Og motorcyklister, der stopper for at beundre dukkernes fine tøj. Og den dag kan man læse i alle aviser. Tak til alle strømper. Det var flot klaret. Vi ses til næste år. Venlig hilsen, julemanden.